kigge på hylderne og se, om der er et eller andet, han har glemt. Den hylde, der ligger... Ikke, den, bagved den hylde, du kigger på. Okay, han er ude foran. Ja, jeg ser ham. Kommer efter dig. Lost. Han er død. Stærkt, stærkt. Jeg ved ikke, om der er flere. Jeg ved ikke, hvem er mere. Gå ind og tage min splinter og de der ting der. Bliver han splint varm. Jeg sidder om bag ved Alexander. Ja. Udenfor. Jeg er sådan lidt fucked. Fresh wound, pain, tremor. Nå, men det var egentlig fint nok. Bait-agtigt, det der. Ja, men jeg gik Søren, har du taget hans gear? Eller han, du... Jeg har taget hans shotgun. Det er det, jeg har. Nå ja. Tag min splint og ting og sager, det tror jeg ikke, han er op. Er det dig, der løber, Henrik? Ja, mig. Jeg løb lige ind til Sørens lige. Okay. Fanden, han har ikke lootet en skid, og den noob. Han er nok ikke turet. Jeg looter lige Sørens. Henrik, hørte du mere end ham der? Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan lige dumpe dine ting, så... Jeg hører ind. Han kommer. Jeg ser ham. To styks. De kommer ind af forindgangen. Vi sidder med dig. Vi sidder. En død. Den anden er også død. Han faldt. Fik du ham, Henrik? Jeg smed en granat jeg ud. Jeg tror det. Han er død. Han er død. Jeg er helt sikker på, at han faldt der. Lige ned foran. Det kan man totalt godt.